Hej, mit navn er Henrik Møller. Jeg er 53 år, og jeg er født og opvokset i Helsingør. Jeg stiller op til Folketinget for Socialdemokratiet. Og det er sådan så, at i Helsingør, der er vi dybt afhængige af, at vi har en kystbane, der fungerer ordentligt. At vi har en infrastruktur, som gør, at vi kan komme ud og ind ordentligt af Helsingør, hvis folk skal bosætte sig herop. Vi har et Øresund, som har en biodiversitet, der er helt fantastisk. Og derfor så skal der selvfølgelig ikke være sandsugning derude. Vi har fået en 2-årig del af læreruddannelsen. Det synes jeg, vi skal være glade for. Men fælles for de her tre ting, som jeg nævner her, det er, at det er jo alle sammen nogen, der har noget med Christiansborg at gøre. Og derfor så er det vigtigt, at vi har nogle lokale kandidater, som kan være med til at kæmpe for de lokale interesser, som vi har. Jeg er selvfølgelig opstillet som socialdemokrat, men jeg har også et meget stort hjerte for Helsingør og Helsingør Kommune. Og der vil jeg godt være den, der taler kommunens sag inde på Christiansborg. Så håber du giver et kryds.